Hej, jeg hedder Jens Østergaard og NLP og hypnoterapeut. Tourette's syndrom, som det også hedder, er en sygdom, en tilstand, som forstyrrer rigtig mange mennesker. Det er åbenbart også noget, som TV holder af at udstille lidt som de her sjove mennesker tilbage fra cirkustiden. De har lavet efterhånden ret mange programmer, der viser de her Tourette's, hvor jeg synes, de skildrer dem på en ikke særlig smuk måde. Man skal også forstå, for jer, der har Tourette's, at det kan også gøres bedre. Jeg så for mange år siden et program med Cutfather, der lavede et program, der hedder De Ustyrlige, der handler om de her med Tourette's. Og der så jeg for første gang som terapeut en indgang, en dør ind til, hvordan man kunne fjerne, begrænse Tourette's alvorligt. Nemlig ved, at der var nogen, der sad og spillede musik eller sang, som lige pludselig ikke havde skyggen af Tourette's. Ingen tics, ingenting. Jeg tænkte, hvis det kan lade sig gøre, så er det fordi, der findes en grundudgave inde bagved, som ikke har Tourette's. Og det viser sig faktisk også at være rigtigt med de her klienter, jeg har arbejdet med igennem de sidste 10 år. Der findes en grundudgave inde bagved, som ikke har Tourette's. Når vi arbejder med hypnose, hypnoterapi, og kommer ind i underbevidstheden og finder den her grundudgave og får den foldet ud i resten af vedkommendes liv, så er Tourette's lige pludselig stærkt begrænset. Så har du Tourette's, kender du en, der har Tourette's, så giv mig et kald på 2654, og lad os få en snak om, hvordan jeg kan hjælpe dig. Lidt senere i vejen hjem her på hjemmesiden på Facebook, der vil vi komme med nogle flere klientudtalelser, som fortæller om, hvordan det har hjulpet dem. Men ring til mig, 2654. Tak skal du have.